Vi er La La La, og La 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 inkluderer Labst på guitar. Jørgen. Tobias på trommer. Jeg hedder Karen. Og jeg er Kael. Lovable. It was also lovable. Battles between soldier and savior. Question my behavior. Vi startede i august, begyndte at øve op mod med henblik på at spille nogle koncerter i november og december, hvor vi spillede 15 koncerter. Yeah. Så har vi begyndt på det her indspillingsprojekt sammen med Bjørn nu her i foråret. Lavet på nummer. Det er sådan det, vi har brugt knap et år for. Low life made it less reliable. And some would say that you do taste the loneliness. Vi har lige spillet på Vesterbro Festival, og det var rigtig hyggeligt. Du var jo glad for at være med derovre. På en måbne og sulten publikum. Ja. Sulten. Det er fedt, og et enstemmigt positivt anmelderkorps. Page på Facebook på facebook.com/lalala.bandpage, hvor vi har nogle gamle liveindspilninger. Så skal vi spille som nævnt til Esbjerg Festival i august, og ellers har vi faktisk ikke planlagt nogen live ting.